Så mit indtryk af New York var også meget sådan voldsomt, men jeg er virkelig en langsom starter. Så det var først fjerde gang, jeg var i New York, at jeg begyndte at kunne bruge byen til et eller andet. Jeg vidste simpelthen ikke, jeg skulle bruge den til. Det var så voldsomt. Og så gik det op for mig, og selvfølgelig havde jeg set, at der var mange mennesker i New York, men pludselig går jeg på gaden og er et kæmpe stort fodgængerfelt, og der står jeg bare 500 mennesker over på den anden side og venter på at komme myldrende imod mig. Og så tænkte jeg, gud, var egentlig mange mennesker. Det, altså sådan, det pludselig slog det mig bare, for fanden, hvor er mange mennesker. Ikke? Og så tænkte jeg, det må jeg kunne bruge til et eller andet. Og så begyndte jeg at gå og fotografere først, og jeg begyndte at sidde og tegne ud af vinduerne på caféerne og folk som op på caféerne. Og så fik jeg ideen, at hver gang jeg kommer til en eller anden by, som jeg bliver virkelig fascineret af, så vil jeg lave 18 små malerier på den her måde. Og så er en faktisk at male, det er en kvinde. Nogen, der tror, det er en mand og en kvinde. Og en, ja. Men det er en kvinde, jeg maler, som er danser, der har meget sådan en, hvad skal man sige, maskulin krop og meget fin, stærk krop. Selve maleriet handler så også om min fascination. Og det er faktisk New York, selvom det måske er svært at se, men det er sådan mere en overflod betydning. Det er faktisk meget med tryk på ordet blues. Det er den der fuldstændig skrøbelighed, og hvis ikke, jeg hørte engang en rigtig bluesanger sige, at hvis ikke selv man har haft døden tæt inde på livet og følt smerten ved livet, så kunne man ikke synge eller spille blues. Så man er simpelthen nødt til at være helt ude på kanten for at kunne male maleri, der handler om blues. Og man kan sige, at det her hænger sammen med flere oplevelser i mit liv. Men det er derfor, jeg er langsom, fordi de billeder, jeg maler, de binder sig til nogle erfaringer og til en tidligere i mit liv, som pludselig giver mening i maleri. Jeg begynder ligesom at se transparensen og skrøbeligheden i hende. Men samtidig er hun også en meget stærk kvinde, fordi det lykkes hende at holde sammen på det. Og det er også sådan en by som New York, der næsten, altså nu er der to tårne, der er blevet skudt ned, ikke? Men den rejser sig igen, og alligevel så sker der noget i den by, som er fuldstændig fantastisk. Så sad jeg og så en japansk tegnefilm, jeg er meget banal i hovedet. Og der så jeg en fantastisk måde at lave sådan skrotbunker på. Så tænkte jeg, at det var det, jeg skulle have i baggrunden af billedet. Fordi den kendte jeg lidt, men jeg lavede til figuren først, og så kommer baggrunden på en eller anden måde. Så jeg tænkte, det skal bare være ud over hele maleriet. Og jeg startede faktisk over i højre side af billedet, og så kan I se, på et eller andet tidspunkt fandt det ud af, at nej, den skulle måske ikke være i på hele billedet, men kun en del af det. Og så kom der ligesom et Google Maps af New York, sådan set fra oven og op i tøj, og så begyndte der at komme de her kabler og ledninger og computerting og så videre ud i byen. Man kan også måske lige lægge mærke til, at der er en skygge nede i bunden. Jeg elsker at lave skygger. Ikke fordi det skal være skygger, men fordi de faktisk skal tilføre noget. Jeg laver meget, meget sjældent en skygge, som er rigtig. Men er der nogen af jer, der har tænkt på, at skyggen ikke var rigtig? Ja, det har jeg nu gange. Det har jeg tænkt over. Det har jeg ikke. Det er ikke noget, man tænker. Nej, men jeg har også selv optaget skygger, skal jeg sige. Altså derfor, ja. Jeg elsker simpelthen at lave skygger, som er fuldstændig forkerte. Så faktisk, pludselig, der var en, der kunne se, at det var en, der var sådan noget skater eller noget. Nej, det kan jeg ikke huske. Hun har aldrig stået model før, vil jeg sige. Og det kan I for eksempel se, ja, måske, ja. Det kan I for eksempel se på den måde, hun holder hænderne på den højre side af billedet, eller den højre side. Altså hun står sådan med hænderne. Det vil en professionel model aldrig gøre, men det var en gave for mig. Fordi det er jo sådan en slags måde, man alligevel beskytter sig en lille smule på mod sin nøgne. Det er jo fantastisk at opdage, hvordan man kan gøre det med en håndgestus. Sin skrøbelighed, man beskytter sig en lille smule alligevel. Og så bliver hun så mere fri i de andre ting. Men det er den samme figur, jeg har, den samme kvinde, jeg har brugt i alle tre figurer. Lidt det samme trick, som Dostojevskij bruger i for eksempel Brødrene Karamazov, hvor han faktisk skildrer en karakter eller et menneske, som er splittet ud på tre forskellige figurer i sin bog. Og på den måde skildrer han faktisk det onde og det gode, og så i virkeligheden den helt naive, kan man sige. Så hvis I kigger nærmere efter, så er der en, der ligesom holder sammen på tingene, og der er en, der måske har noget blandet i sig, og så er der en, der er fuldstændig naiv eller godtroende over til venstre. Og som egentlig måske er den del af mennesket, som er åben for verden. Som er virkelig åben for verden. Så det kan I jo tænke lidt over. Nogle gange har jeg lidt svært med ting, hvor der ikke er nogen melodi i. Ja, melodi? Der er masser af melodi, der er ikke melodi det hele. Og der har vi den der, fordi når man er komponisten, så er det jo en melodi stadigvæk. Og det har jeg det samme, når jeg maler sådan en kvinde. Så for mig er hun jo virkelig sensuel og i virkeligheden frodig. Det er bare nogle andre steder, jeg går ind. Tit er det jo... Jeg underviser også noget i krokier og sådan noget, så siger folk til mig, kan du komme med sådan nogle store kvinder? Det er meget nemmere at male eller tegne, ikke?
Og så siger jeg, hvad? Altså, det er faktisk meget sværere i virkeligheden. Det er faktisk nemmere at tegne sådan en figur, som er mere stram og enkel. Men der kræver det, at man kan se de store linjer. Hvis man har en stor frode kvinde, så har man de der runde former. Men det, man ikke ser, det er faktisk, at man går helt skævt i byen. Det er faktisk meget sværere at male, så det bliver rigtig godt. Ikke? Ja.